Anne Fokus. Yes, hej og velkommen til den her video. Min stemme er ikke helt optimal i den her video, fordi jeg var til derby i søndags. I dag er det tirsdag, så det vil sige, at der er gået 2 dage. Min stemme blev meget bedre i forhold til, hvad den har været, men ja, så I skal ikke tænke, ej, hun er ved at være syg eller et eller andet. Men den her video har jeg lavet i samarbejde med Fitness Nora. Fordi jeg har modtaget en hel masse dejlige varer, som jeg vil åbne for jer. Og jeg har ikke åbnet den endnu, så jeg tænker, at jeg vil åbne den sammen med jer faktisk. Ja, altså det foregik sådan, at jeg begyndte at lave et samarbejde med Fitness Nord. Og det jeg er helt oppe at køre over, fordi at jeg synes, at Fitness Nord har nogle mega fede varer. Altså. Og det er heldigvis nogen, jeg kan stå indenfor. Jeg vil ikke vise nogle ting, eller fortælle om nogle ting, som jeg ikke tænker er relevant, eller tænker, at jeg vil foreslå til jer. Så jeg viser kun ting, og fortæller kun om ting, som jeg kan stå indenfor. Okay. Jeg ved ikke, om vi kan se det. But this is my absolutely favorite. Det er sådan nogle booty bands. Og hvis I ved det, så elsker jeg jo booty bands. Jeg er stor tilhænger af booty bands. Især fordi det hjælper ens numse til at gro, og jeg ved godt, mange er sådan, ej, det hjælper ikke, men det har hjulpet min. Og det var fake booty bands, så nu glæder jeg mig bare til at bruge de her ægte booty bands. Prøv lige se, okay. Så der er sådan en, sådan 4 forskellige, og de har forskellige slags tykkelse. Det her, det er den tykkeste, den grønne. Så kommer den her. Den lilla, og så kommer den lyserød, og så kommer den gule. Så sådan her. Og det er meget med, hvor du skal gøre det, og hvor langt de kan strækkes ud. Jeg tænker, at den der vejer mindst kan strækkes længst ud. Jeg prøver lige at se. Den hedder XL, eller X-Lite. Okay, så det her, det er den gule. Det var den der var tyndest. Ja. Oh yes, I can feel that glute working on. Ja, jeg kan allerede fornemme, hvordan ens numse bare kan blive større, det her armen helt ærligt. Mm. Ja, så der er sådan lidt forskellige, og så har man fået sådan en lille sød taske til. Ej, det er seriøst bare sødt, fordi så kan man lige have den i sin fitness-taske, og så uden at de bliver sådan helt filtreret ind i alt muligt fnuller og BCAA, og ja, jamen, det er bare perfekt det her. Noget andet, jeg også fik, det er... Oh my god! Det er den her. Oh my god, jeg har bare hørt så meget om den her fra Extend. Jeg har aldrig selv prøvet Extend BCAA. Jeg har kun prøvet dem fra Bodylab og så dem fra Bodyman. Så jeg glæder mig så meget til at prøve den her. Og det er med smagen strawberry kiwi. Og i sådan en kæmpe en her, der er der til 90 gange. Så det er til 90 træninger, den her. Derudover så er jeg begyndt, fordi det er faktisk ikke noget, jeg altid har gjort, men jeg er begyndt at tage pre-workout, og jeg har bare hørt så meget om den her C4. Mm, ja, det skulle gå lige ned i tærspidserne. Ja, I ved, hvad jeg mener. Den skulle gå derned, og den er for crazy, har jeg hørt. Så jeg blev bare nødt til at prøve den, jeg tænkte bare, den skal bare prøves. Og til den her, i den her bøtte, der er der til 60 gange. Det vil sige til 60 træninger. Men det, man skal huske med pre-workout, det er, at du skal huske at holde pause med den, fordi ellers vil virkningen begynde at stoppe. Din krop vil vende sig til det. Så gør det en uge, hold pause i 2 uger. Gør det en uge, hold pause i 2 uger. Ellers gør det på hver gang på bendag, for eksempel. Det gør jeg. Jeg holder det hver gang, det er bendag, så tager jeg sådan en Og de sidste ting, det er nogle, jeg tænkte, det bliver bare nødt til at prøve, fordi... Nu har jeg set så meget om dem på Instagram. Så det er this little Milky Way proteinbar. Jeg elsker Milky Way i chokoladeversion. Og så prøv lige at overveje den i proteinbar. Jamen, det er jo for sindssygt. Og Bounty bar. Ej, min stemme. Men Bounty bar i protein. Jamen, altså helt ærligt. Og det bedste til sidst. The worst and the best thing
til sidst. Og grunden til, at jeg siger, at det værste er, fordi jeg tror, jeg bliver afhængig af den. Men det er det her. Sneakers. Jeg elsker sneakers. Og så findes den i proteinversion. Jamen, det er bare det bedste, der kunne ske i mit liv. I den her er der 199 kalorier. Og i den her er der 183 kalorier. Og i den her er der 192 kalorier. Så ingen af dem er sådan over 200 kalorier, så det er bare perfekt. Og der var sindssygt meget protein i. Der er sådan 18,7 i den her fra Bounty. Og i den her fra Snickers er der 18,2. Og i den her fra Milky Way er der 19,2. Oh my god! Hvis I tænker, at I kunne tænke jer at prøve nogle af de her produkter, jeg har fået, eller nogle helt tredje produkter, jamen så har jeg en kode, I skal bruge. Den kommer til at stå her, og brug den kode, så får I noget rabat derinde. Og så husk at hashtag dem på Instagram, for så ser de faktisk jeres posts. Og det er også tit, de reposter nogen, hvis I ikke har lagt mærke til det. Men ja, I skal selvfølgelig også huske at følge dem jo. De hedder Fitness Nord. Jeg kommer til at skulle bruge den her i dag. Jeg kommer til at skulle bruge den her i dag. Jeg vil ønske, at jeg kom til at skulle bruge dem her i dag, men jeg har lige trænet numse i går. Men, jeg kan lige vise jer, hvilken øvelse jeg elsker til numse. Åh, fuck, jeg har ondt i mine ben efter i går. Det er sådan her. Hvis I kan fornemme det. Ja, det går lige i glutes. Ja, men jeg tænker, at hvis I har lyst til det, så kan jeg lave nogle træninger med de her bootybands, og så eventuelt vise jer, hvordan de vil komme til at fungere inde i min hverdag. Så like, hvis I har lyst til at se min træning med bootybands. Yes, yes, yes. Ja. Klokken den er 11:30, og jeg skal ned og træne klokken 12, og jeg glæder mig så fucking meget, fordi nu skal jeg det med. Jeg skal det med. Oh my god, den er stor at have i sin fitness-task. Så er det godt, man har en stor fitness-task. Ja. Ej, jeg glæder mig til at se den. Og hvis I ikke ved, hvad BCA gør, så husk at hoppe ind og se den video, der er her, hvor mig og en, der hedder Jeppe, min ven, fortæller om det. Oh my god. Okay, jeg kan ikke vente til at smage den her. BCAA er nogle vigtige aminosyrer, som er med til at oprette det her protein, som gør, at vi får nogle gode guns. Altså, det er fordi, når vi træner, så nedbryder vi nogle proteiner. Eller nogle... Jo, det tror jeg nok, det hedder. Nej, nogle muskel et eller andet ind i vores krop, og de her proteiner er så med til at bygge det op igen. Hvis jeg har ret. Jeg tror, jeg har ret. Jeg tror, det var det, Jeppe sagde i den her video. Men hop lige ind og se for en sikkerheds skyld, hvor jeg ikke ser. Oh my god. Look at her bump. Kan I se den bevæge sig? Sådan noget kan man nemlig gøre, når man har billedet sin booty. Og det kan man gøre med de her booty building bands. Så dem skal jeg bare til at bruge endnu mere, fordi at jeg faktisk tabte min numse, efter jeg har tabt mig. Velkommen tilbage. Okay, det er lige blevet en anden dag nu. Fordi jeg har modtaget endnu en pakke fra mit yndlings website med fitness ting. Fitness Nord, ja! Yeah. Lige kom hjem fra skole, og så har jeg fået den her lækre pakke. Kan I se den? Yes, okay. Men det her er min rodestol, så det skal ikke lige tage af. Sådan der. Okay, og jeg tænkte, jeg ville åbne den med jer, så I kunne være med til at se, hvad der var i. Men ja, som jeg fortalt tidligere, så har jeg jo indgået, hedder det vel, et samarbejde med Fitness Nord. Oh boy, der er meget her i. Okay. Det her, jeg har fået, det er sådan noget BCAA. Jeg tror, det er sådan en smagsprøve. Og det er fra det mærke, hvor jeg også drikker pre-workout. Jeg tror faktisk også, der er en pre-workout. Ja tak. Der er også en pre-workout. Så der er en BCAA smagsprøve og en pre-workout. Jeg glæder mig faktisk til at smage BCA, fordi... Og så det med grape, min yndlingssmag. Yes! Nå, så er der også sådan en her smagsprøve. Hvad er det? Tropical Coconut Paradise Sorbet. Og det er fra det her mærke, Dedicated. Dedicated. Fordi det er vi er dedikeret. Look at this, babe. Så er det sådan en tanktop, hvor der står fitness nu på. Og jeg
bruger kun tanktops, når jeg træner faktisk. Men mindre jeg laver cardio, så bruger jeg sådan nogle store nogle her. Ej, jeg tager lige den her, fordi så, ellers så kan I ikke se det, fordi så er det sort, sort. Kan I se mig nu? Ja, jeg har været nede og træne i morges, så det er derfor, jeg har fitness-tøj på i skolen. Ja, jeg er typen, der tager fitness-tøj på i skolen. Det er mig. Nå, men så er det den her. I står så små. Skal jeg lige prøve den? Den ser således ud her. Den er god til at flex rookie. Ja, tak. Og så det, jeg altid gør med sådan nogle her tanktops, fordi de ser lidt sådan blå ud, når det er, de hænger her. Så binder jeg sådan en elastik her, eller laver sådan nogle her, og så træner man med dem sådan her, hvis I kan se det. Ja. Nå, hvad har jeg med at få? Så har jeg fået sådan nogle fitness snor shorts. Dem har jeg faktisk hørt rigtig godt om, også fra en masse andre instagrammer. Og det er mega nuttet, fordi at det er sådan nogle, hvor man kan binde dem ind, så de kan strammes, ikke? Og så har de sådan nogle søde små lommer. De er altså bare lækre. I like them. Dem glæder jeg mig til at prøve. Derudover så har jeg fået mine yndlings sneakers bar. Mega god. Med 199 kalorier. Så den går også lige. Så har jeg fået sådan en fatburner, der forbrænder fedt. Og så har jeg igen fået sådan en her BCAA, jeg kan smage. Det er også med smagen grape. Og igen en BCAA, men det er fra et andet mærke. Det er fra det her, hvad hedder det? Kinetica, tror jeg. Og det er med smagen fruit punch. Fruit punch, ja, bare. Jeg elsker fruit, jeg elsker punch. Hvad er bedre end fruit punch? Yes. Okay, så har jeg fået sådan nogle her. Og det er fra Fitness Nords egen mærke. Det er sådan nogle koffeinpiller. Jeg er desværre blevet afhængig af koffein. Enten i form af kaffe, eller noget energidrik, Monster og Red Bull og sådan noget. Så det er meget sundere for mig at bare tage en af de her kapsler. Fordi så får jeg energi til min dag. Og man skal tage en kapsel om dagen. Derudover så har jeg fået den her fra Ragnarok. Det er også Fitness Nords egen mærke. Det er sådan pre-workout med smagen jordbær. Ah, jeg elsker jordbær. Der skal man tage et scoop i sådan en shaker, og så drikke det. Og så har jeg fået fitness snor, cases, eller covers, eller hvad man siger. Ja. En til iPhone 7 og en til iPhone 6. Ja, den glæder jeg mig til at bruge. Ja. Og igen en... Er det samme på? Nej, det er det sgu da ikke. Igen en tanktop. Den er ret lækker også. Jeg tænker, den sidder... Nej, jeg tror faktisk ikke, den sidder på samme måde. Den har sådan lidt løs i det her. Den er lidt løs i det her. Det kan jeg godt lide. Det tror jeg faktisk ikke. Og det tror jeg også, for den er ret sådan rund her. Og der. Det er sådan den samme, bare med et andet mærke med fitnessnord. Den sidste ting. Det er en pre-workout mere. Med smagen Ice Blue Ras. Hvad var den anden egentlig? The Tropical Punch. Ja, så der er lidt at vælge imellem. Jeg har faktisk hørt mega meget godt om den her pre-workout fra selveste Fitness Nords egen mærke. Jeg ville gerne prøve den, og så eventuelt fortælle jer, hvordan den er. Ej, det dufter godt. Jeg tror, jeg skal prøve den i dag, når jeg skal træne. Jeg har været nede og træne en gang i dag, hvor jeg bare trænede cardio her, inden jeg skulle møde i skole. Og så senere, der skal jeg træne... Senere, der skal jeg træne ben, fordi det er mandag. Og mandag er bare altid en bendag. Ja. Okay, sådan her ser den ud. Jeg kan lige prøve at tage et bid. Og der er peanut i. Ja, så ser den sådan her ud. Ja. Den vil jeg altså anbefale jer. Tag den, og den er virkelig god. Tusind tak, fordi I så med i den her video om Fitness Nord. Og hvad jeg har bestilt egen fra. Jeg tænker, at I bare skal skrive til mig, hvis I har nogle spørgsmål omkring nogle produkter, eller noget tøj, eller noget. Det helt tredje, så må I endelig gerne skrive. Så tak fordi I så med. Nu vil jeg nyde den her sneakers. Hej hej!